God aften. Her er den 11. time, sendt direkte fra DR-byen. I går kunne vi se, hvordan Michael Bertelsen tog kampen op mod TV2 Zulus marketingsmaskine på Langebro i København. Det er sådan fat, at TV2 Zulu på en bygning ved Langebro har sat en stor neonreklame op, hvor der står Zulu, fordi vi elsker TV, står der nedenunder. Og så er der så sådan en høne, der ligger æg. Det er et rip-off på Irma-hønen inde ved søerne. Zuluerne er aldrig helt vokset fra det ironiske. Og det ville Michael Bertelsen gerne gøre op med. Så han kontaktede dem, der bor under neonreklamen, for at spørge, om han kunne komme ind i lejligheden og sætte et skilt for den 11. time op i lejligheden. Og senere i programmet kan vi se, hvordan det gik for sig, da en lettere manisk Michael Bertelsen i nat krænkede den private ejendomsret. Og mens vi snakker om den private ejendomsret, så er den 11. times bil blevet skændet. Der er en graffitimaler, der kalder sig Øns, der har tagget på vores bil. Vi ved godt, hvem du er, Øns, og det, jeg siger nu, er henvendt direkte til dig. Vi kunne sådan set allerede melde dig til politiet nu, men det vil vi ikke gøre. Vi vil gerne give dig frit lejde til på mandag. Og det er altså til på mandag. Du kan komme ind i programmet, og du kan være maskeret, og så tager vi en snak om det. Hvis du ikke melder dig selv, så hedder det Lennart Faust, Søren Pind, SSP-samarbejde, Helvedes Porte vil åbne sig. Og jeg synes, du skal tage tilbud seriøst, fordi der er en vej ud af graffitimaling. Jeg har selv været graffitimaler, eller jeg er faktisk graffitimaler, men jeg siger, jeg har holdt op med at male graffiti. Dertil kan du også nå, hvis du kontakter os og kommer ind, og så tager vi en snak om det. Om lidt skal vi møde min gæst, og jeg tror, det bliver et fantastisk og fremragende interview. Men det er jo fattigt sagt, men jeg må nok erkende, at mine sproggaver hører op der, hvor X-Factors Thomas Blachmanns sproggaver begynder. For han kan virkelig, han kan noget med sproget, han laver jazz ud af det. Han er en sprog-ekvilibrist, og jeg synes lige, vi skal nyde, hvor god han er senest, som vi skal se nu i børneprogrammet Boogie Awards. Jeg er kommet for at drikke mig stiv. Jeg er kommet for at knæppe. Det, jeg lige gjorde her, det var ikke helt fint i kanten. Jeg modede mig på et andet menneskes bekostning. Jeg var falsk, og jeg var også sarkastisk. Det er to ting, som min gæst i aften ikke bryder sig om. Han er en neoromantiker og sætter pris på en god gammeldags samtale. Og det er det, vi skal have. Han kommer her. Han hedder naturligvis Mads Holger. God aften, Mads. Velkommen til næste time. Tak skal du have. Når jeg fortalte folk, at du skulle være gæst i programmet i aften, ja, så har de sagt, uafhængig af hinanden, at du væver meget. Mm-hmm. Altså, du går over åen efter vand og har svært ved at få det sagt, så det batter. Ja, det kan vi jo ikke have. Og så, at du er arrogant. Så meget desværre. Hvad siger du til det? Jamen, så må jeg da i hvert fald som et minimum bestræbe mig på i aften at være lidt mere direkte. Ja. Måske jeg kan være arrogant på en mere direkte måde, det ved jeg ikke. Lad os gå efter det. Okay, det prøver vi. Men ironi og sarkasme, mm-hmm, er du træt af? Ja. Hvad ellers? Hvad er du mere træt af? Jamen, jeg er træt af al den der negativitet, som gennem stort set hele min levetid har præget den verden, jeg levede i. Og hvor gammel er det, du er? Jeg er 30. Ja. Jeg er født i 77. Og alting handlede om at bryde ned. Det har det gjort stort set hele mit liv. Således blev jeg og mange omkring mig også opdraget til ligesom at være kritiske og satiriske og sarkastiske, negative, anti-autoritære, grænseoverskridende og så fremdeles beslægtede fænomener. Og det var måske udmærket tilbage i de glade 60'er, hvor der ligesom var noget at rive i. Men jeg kom til verden og gjorde mig den konstatering, at verden faktisk allerede var
nedbrudt sådan i perfektum den afsluttede fortid. Og det kom til at betyde, at... Altså, og der, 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 hvor du kommer til verden, altså, fordi når man møder dig i fjernsynet, så ser man lidt en skikkelse, som virker som sådan en greven fra Monte Cristo. Det hører til. Comte de Saint-Germain. Ja, knap så hyggeligt. Den bedrøvelige ridder. Altid. Men er du født med en guldske i munden? Nej, på ingen måde. Jeg er født opvokset i Stengade på Nørrebro. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Så guldskeen, den kom først meget senere. Men er Mads Holger så ikke, altså figuren Mads Holger, er det vel, er det ikke falsk på en måde? Falsk? Det ved jeg ikke. Jeg ved slet ikke, om jeg betegner mig selv som hvordan figur. Blev du Mads Holger? Jamen, et menneske kultiveres jo gennem sit levned. Mit er så 30 år gammelt, og jeg har været sådan vidt omkring i løbet af de 30 år. Og således er jeg blevet den, jeg nu er i dag. Jo, men, altså, men du vokser op i den her værdiløse verden, hvor der brydes ned og ødelægges, og alt, hvad der er sandt og rigtigt, står for fald og skal, vandhelliges. Hvad gør du så? Jamen, så på et eller andet tidspunkt, så begyndte jeg at nedbryde mig selv. Det tror jeg, der er mange mennesker, der gør, hvis de ligesom er skolet til at være kritiske og negative, og så ikke ligesom kan finde noget ude i verden, de kan applicere det her på. Så begynder folk at nedbryde sig selv. Det kan man gøre på mange forskellige måder. Hvad gør du? Ja, det gør jeg også. Jeg gik til på en eller anden måde i druk og damer, og det var egentlig talt ganske forfærdeligt og meget vederstyggeligt. Men så på et eller andet tidspunkt... Mange damer? Nå, det ved jeg ikke. Det er jo en gang imellem måske. Men på et eller andet tidspunkt, så slog det mig bare, at måske man skulle prøve at vende bøtten, og så i stedet prøve at være konstruktiv. Hvornår er det, det slår dig? Det tror jeg var på et eller andet tidspunkt i slutningen af 90'erne, der ramte vi et eller andet. Der ramte vi bunden. Der vendte bøtten på en eller anden måde. Kan du beskrive, hvor du er, da du rammer bunden? Et eller andet sted i det københavnske natteliv, vil jeg tro. Men hvordan er den følelse? Det var sat mig 11 år. Altså, det var... Jeg ramte virkelig bunden. Jeg havde det virkelig, virkelig skidt. Jeg synes, at tilværelsen var umådelig vanskelig. Og så tænkte jeg, jamen, det går ikke. Nu må vi stramme op. Og jeg kan også mærke, at verden omkring mig sådan lidt i en eller anden udstrækning er ved at vågne. Blot en lille smule til død. Men hvad er det, du ser, når du kigger omkring dig, som gør, at du tænker, at det er, nu er det blevet for meget? Jamen, dengang, jeg fik bare nok. Altså, det hele var så formørket og nedbrudt. Man kunne næsten ikke føre en samtale, fordi alle ironiserede, og det hele var bare så dystert, og jeg fik bare nok af festivalsmat og navngivende rotter og folk med ringe i hovedet, og sambas, humbas, slagbas, hele pivetøjet, så tænker jeg, nej, nu går det ikke mere. Nu strammer vi op. En af måderne, du så, hvad skal man sige, strammer op på, eller bygger op på, det er den roman, du har skrevet. Ja. Du kalder den en idéhistorie. Med den foresagte titel, Alle går rundt og forelsker sig. Ja. Hvor dit alter ego, kan man vel sige. Jo, det er måske ikke helt forkert. Turnerer rundt i København. Mhm. Og det, som slog mig, da jeg læste den, klar kvalitet ved bogen er, at den ikke minder om noget andet på bogmarkedet lige nu. Jamen, det er jeg da glad for. Men det er den her, hvad skal man sige, romantik, der er i bogen. At dit alter ego er ude og bedåre en masse damer, forelsker sig i mange kvinder. Men der er ikke noget, hvad skal man sige, eksplicit, næsten ikke noget eksplicit erotik, der er ikke noget pornografisk, der er ikke noget, hvad skal man sige, chokerende på den måde. I virkeligheden er det chokerende, at det ikke er der. Ja. Jo, men det er da også lidt mærkeligt, at vi befinder os i en tid, hvor studieværet åbenbart sådan helt a priori forventer noget pornografisk eller noget lignende i en sådan bog. Det er åbenbart for dig overraskende, at vi ikke har et eller andet opskønt, overdrevet niveau. Men hvorfor er det der ikke? Jeg ved ikke. Sådan startede jeg, så tænker jeg, nej, det er der folk, der kan gøre bedre end jeg på skrift. Og så tænker jeg, måske skulle vi til at klæde muserne på, i stedet for at klæde dem af, som man nu har gjort gennem de sidste 30, 40, 50, hvem ved, måske 100 år. Du vil gerne kurtisere kvinder, så der kommer en historie ud af det? Ja, vi lever jo på en eller anden måde, på sæt og vis, i en eller anden verdenshistorisk epilog. Og vi lever i en meget historieløs tid. En meget fattig tid, på mange måder.
Og der tror jeg, at det er vigtigt, at vi mennesker får nogle historier at fortælle. At vores historie ligesom har lidt svung. At det hele ikke bliver så prosaisk. Men det er jo desværre en af følgevirkningerne ved, at vi kan få lige, hvad vi peger på. Altså, noget Mads Holger er god til, mm-hmm. både den Mads Holger, man møder i bogen, og den Mads Holger, der sidder her, er at fortælle historien med svung. Jo. Men kan du give et eksempel på, hvordan du gør? Altså, hvis du starter med, at hvis du tager en historie og fortæller den først prosaisk, på den måde, som du er blevet opdraget til gennem 80'erne og 90'erne, ja. Og så bagefter fortæller den som, hvad skal man sige, den skal fortælles, hvis der skal bygges op. Ja, konstruktivistisk. Ja, det kan da godt. Jeg kan fortælle en historie om en gang, jeg var på ferie, hvis vi nu skal starte med den sådan lidt flade variant. Det var, fordi jeg havde mødt en svensk pige, som inviterede mig med ud at rejse, og hun spillede noget teater over i Sverige. Hun var smadret dejlig. Og så, så tog vi ned og rejste og opholdt os en tid i en af de der emirater, Dubai, tror det var. Og så var vi der, og så rejste vi videre og boede, købte en helvedes masse toldfri bajer. Du ved, man kunne ikke købe bajer dengang. Sådan, eller kunne man, var det nu før, der var toldfri? Før det blev indskærpet eller ej? Nå, det kan jeg ikke huske. Men vi købte i hvert fald et par stænger små og nogle dåsbajer, og så brugte vi noget tid på... Ja. På hinanden og på det her. Det var meget dejligt. Hvad er der galt med den historie? Den er fattig. Den er røvkedelig. Men, altså... Du vil jo sidde her med en forventning om, at nu skal jeg virkelig overskride nogle grænser ved at fortælle det helt prosaisk, men skal der virkelig overskrides grænser, så skal den jo have svung. Så lad os prøve det. Jamen, så skal jeg fortælle dig om dengang, jeg var i Arabien. Det er jo en helt anden historie. Altså, men det er jo en noget længere historie, må jeg så forberede dig på. Altså, det hele begyndte, fordi jeg boede for daværende, jeg var, havde noget monetær knaphed, og så boede jeg for en stund hos en gammel veninde, som egentlig var fra Rhodesia, som havde mig logerende for en kort årgang. Så ringede min gamle ven, en herr Nielsen, meget sympatisk fyr, pragtfuld dreng. Han ringede så en varm sommerdag og spurgte, ved du hvad, vil du ikke med til araber derby? Meget apropos Arabien. Og jeg takkede ja, fordi jeg kender herr Nielsen som en fremragende selskab. Så han og jeg, vi mødtes kort derefter, og så kørte vi op til Blommerød Araberstutteri, sådan en pragtfuldt araberstutteri, der ligger i Sydsverige, som noget af herr Nielsens familie driver. Jeg tror nok, det er det fornemmeste i Skandinavien. Og vi kørte derop, og herr Nielsen han kører ganske hurtigt. jeg tror, vi tog tid, det tog fra Erik Berings Blomsterbutik til noget Blommerød. 3 kvarter. Så han har kørt stærkt. Og så kom vi derop, og så brugte vi først lidt tid på at ride lidt på de der araber. Det er jo nogle fyre i størrelse, ikke sandt? Mm. Jeg er jo ikke vant til at ride araber. Nej. De er små, men de er sådan meget, de er meget sådan esprit, meget, sådan meget viril. Og det er sådan lidt vanskeligt at styre, når man er vant til ligesom bare at ride engelsk, ikke? Mm. Men han og jeg, vi redde så på disse araber, hængste det meste af dagen, indtil der ved aftentid var galopdarby. Og der stod så hele det svenske aristokrati, du ved, alle de her pragtfulde hattedamer, samlet ved totalisatoren og spillede, og det var ligesom efter alle kunstens regler. Og herr Nielsen og jeg, vi prøvede nu at involvere os så bedst vi kunne. Og det var så ved den lejlighed, jeg faldt i snak med en eller anden grevinde, Marita eller noget i den duo. Jeg husker ikke helt. Noget svensk adel? Ja, på en eller anden måde. Den svenske adel har altid på sættervis været den danske overlegen, og min historiske viden er nok noget tilbage at ønske. Jeg ved faktisk ikke helt, hvorfor, om det er, fordi kronen aldrig rigtig knyttede bånd med adelen, eller måske er det bare, fordi de simpelthen har større len derovre, det ved jeg ikke. Under alle omstændigheder, så træffede jeg den her grevinde Marita, eller hvad pokker, nu hendes borgerlige navn var, for så vidt som hun overhovedet var udstyret med et sådant. Og hun og jeg, vi faldt egentlig meget godt i snak med hinanden. Hun øjnede vel sagtens med det samme, at jeg blot var en charlatan, men det til trods, så tror jeg, vi blev sådan en lille smule begejstret for hverandre. Og så investerede hun mig til Stockholm, og ja. Der har jeg aldrig været. Nordens Venedig? Ja, på sæt og vis. Og jeg måtte jo lidt skamfuldt tilstå, at jeg aldrig havde været i Stockholm. Så jeg tog hjem, pakkede mine ting, og nogle få dage efter rejste jeg til Stockholm. Og i mellemtiden så
Ja, det var måske en uges tid. Under andre omstændigheder, så viste det sig, at hun havde brækket benet. Så hun kom aldrig. Så der stod jeg i Stockholm, og vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle tage mig til, så jeg ringede til en gammel veninde, frøken Pernille, som for daværende boede i Stockholm, og hun tog mig så med ud og oplevede det stockholmske natteliv. Og så røg vi op forbi Strindbergs Røde Rum, du ved, på Berns Salonger. Og siden havnede vi så i Operaen. Jeg skylder at sige, at Operaen i Stockholm er noget ganske andet end her. Det er også en natklub. Og der blev vi så introduceret for en masse unge mennesker. Pernille havde åbenbart adviseret på forhånd, at nu kom der en verdensmand anstigende, så de havde ligesom dækket op med både det ene og det andet. Og så kom vi derop, og så husker jeg, at jeg blev præsenteret for de her yndige, unge, svenske piger. Det var sådan næsten helt hedensk med blomster i håret, og jeg efterlyste ligesom blot en majstang eller nykkens fiol i det fjerne. Og det var så ved den lejlighed, jeg traf hende. Nordens Nellike. Nordens Nellike? Ja, med hvem jeg sidenhen rejste til Arabien. Det var altså på Operaen der. Og vi blev mægtig glade for hinanden. Og sidenhen spurgte hun mig så en par snakker, om ikke jeg ville ledse hende på en rejse til Arabien. Og det var en idé, som jeg egentlig gik ind på. Og så rejste vi så til Arabien nogle få uger derefter. Vi mødtes nede ved det der forfærdelige fornemme Bush al-Arab Hotel. Du kender det sikkert. Det er det der lignende sejl, der ligger ude i havet. Og der tilbager vi noget tid. Det er sådan meget opulent, ikke? Det er sådan nærmest indrettet af Versace. Det er sådan næsten grænsende til det. Ah, det er næsten en lille smule vulgært. Men under alle omstændigheder, så Nordens Nellike og jeg, vi mødtes der og tilbragte lidt tid der. Og så besluttede vi os for at rejse væk, fordi Dubai er forurenet. Tavligt? Ja, tenderer at være det. Og på en eller anden måde, så jeg skal lige sige, jeg bliver nødt til at opbryde Mads, ja, fordi vi nærmer os næste punkt på min dagsorden. Ja, under alle omstændigheder, så rejste vi videre op nordpå til det lille kongedømme Bahrain, hvor vi tilbragte en uges tid. Og moders blandt andet med nogle efterretningsofficerer fra den amerikanske her, der jo førte krig op mellem Øfret og Tigris. Men ja. Det var svung. Ja, lidt af det. Kan du... Hvad mangler der noget i det, du har fortalt nu? Vi kan jo ikke fortælle historien helt til ende, men... Men jeg kunne da også godt involvere dig og seerne i, at der var et tidspunkt, hvor vi gik ud over i den klare arabiske nat. Og så vi Mars stå, du ved, krigsgudens planet, stå over det krigsblad i Irak. Og det er muligt, at jeg overdriver her. Det er muligt. Altså, jeg husker måske forkert, jeg har jo som romantiker klæbe hjerte og ikke klæbe hjerne, men jeg tror, det var ved bemeldte lejlighed, at Nordens Nellike begyndte at synge fado, den portugisiske folkemusik. Det var storslået. Var det smukt. Din bog, Alle grunde, der forelsker sig, er på gaden nu. Og som sagt, i går tog Michael Bertelsen affære i forhold til TV2 Solus marketingsmaskine ved Langebro i København. Lad os se, hvordan det gik for sig. Skal vi komme ind? Hallo? Kom, ja. Hej, det er Michael Bertelsen fra den 11. time. Ja. Kan vi komme ind? Kom indenfor. Tak skal du have. Hej. Hej. Og tak fordi vi måtte komme. Kom indenfor. Jeg har simpelthen så meget bære på, fordi vi har... Kan jeg hjælpe noget? Hvis du gider tage tasken der. Hej. Jeg har noget chokolade med, og lidt vin, fordi at vi måtte komme og forstyrre så sent. Hej. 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 Hvad spiller du? Tekken. Nå, okay. Jeg vil lige genoplevet Tekken. Ja. Hej. Josep. Hej. Michael. Og Manu. Hej. Tak. Så, you're from Spain? Ja, yeah, Spain. Okay. Altså, vi har jo den her idé om at sætte et skilt op. Jeg ved bare ikke rigtigt, hvor vi er i forhold til Zulu
Nej. Neonreklame. Ja, men vi skal nok faktisk ind i min lille søsters lejlighed. Og det er perfekt, der er tomt herinde, altså. Det er virkelig godt. Hvornår flytter du nogen ind her? Der flytter nogen ind snart. Men min lille søster kommer hjem her midt i maj. Nå, okay. Så jeg skal faktisk til Kina på tirsdag og besøge. Skal du til Kina? Ja. Sådan her? Ja, perfekt. Det er rigtig godt. Jeg tror ikke, at vi behøver at sætte det mere fast, fordi hvis det endelig er, at du har brug for dagslys, så kan du bare tage det ned om dagen, ikke? Men så må du meget gerne sætte det op om aftenen. Og så skal... har du tid til det her? Jeg skal ind. Jeg laver lektier. Altså, jeg er med i det her spil, ikke? Eller... Han er vores militærnægter, Daniel, der. Okay. Han laver ikke dansk gode gerninger. Og det er sådan lidt med et jordstik. Ja, det tror jeg bliver rigtig godt. Så skal jeg bare lige have den her. Sådan. Simon? Er du med på, at vi laver en, hvor vi tænder og slukker? Okay, fint her. Okay, er du klar, Daniel? 1, 2, 3, nu! En, to, tre, nu. Skal vi ikke lave en, hvor der først står den, og så elfte, og så time, så det kommer sådan dup, dup, dup. Alle slukker. Så siger jeg. 1, 2, 3, den. 1, 2, 3, elfte. 1, 2, 3, time. 1, 2, 3, den. 1, 2, 3, elfte. 1, 2, 3, time. 1, 2, 3, den. 1, 2, 3, elfte. 1, 2, 3, time. 1, 2, 3, den. 1, 2, 3, elfte. 1, 2, 3, time. 1, 2, 3, den. 1, 2, 3, elfte. 1, 2, 3, time. 1, 2, 3, den. 1, 2, 3, elfte. 1, 2, 3, time. 1, 2, 3, den. 1, 2, 3, der. Vær. Så blinker I bare alt, hvad I kan. Det bliver rigtig fedt. Det er fedt, det her. Så lader vi bare stå tændt. Ej, jeg vil gerne ned på gaden og se det. Skal vi ikke gå ned på gaden og se det? Ja, det står godt. Altså... Er der nogen måde, man kan komme op på loftet på? Fordi der må være en kontakt op på loftet, hvor man kan tænde og slukke for Zulus skilt. Jeg har nøgle til loftet, selvfølgelig. Jeg har et loftrum deroppe. Og der er noget med, der ligger, der, jeg synes, der er nogle ledninger om bagved, der er mere.
Kan vi ikke bare lige prøve at gå op og se? Jo, men jeg får nok nogen på nakken, hvis det slukker for det, eller det ved jeg ikke. Vi prøver bare lige at se, altså fordi... Ja, men altså, vi kan godt gå og kigge. Det skal også have lidt ro. Det har jo heller ikke godt af at stå og køre altid. Se der. Neon på taget. Ja, er det bedre? Ja, hvis jeg gør sådan her, så gør jeg bare udenom her. Ja, mega meget kan løbe. Det er jo yv. Jeg har fundet hovedkontakten. Er det ikke? Der. Er du klar? Du kan se den lige derude. Skal vi slukke den? Jeg synes det. 1, 2, 3. Nu. Jeg slukker. Vi slukker? Ja. Perfekt. Det ser bedre ud. Det er nemlig meget bedre, når man slukker for Zulu. Tidligere i programmet, der truede jeg graffiti-maleren Ønes med graffiti-eksperten Lennart Faust, graffitiens fjende nummer 1. Under udsættelsen er blevet gjort opmærksom på, at Lennart Faust ikke er i blandt os længere. Det var jeg ikke klar over, og jeg beklager meget, at jeg bragte hans navn ind i denne sammenhæng. I morgen vender den 11. time tilbage med det hedengangne jyske glamrock-band Kalamaris. Og nu vil programmets første elsker, Mads Holger, sige godnat til en effektive seere med svung. Med svung lige frem. Jamen, mine damer og de herrer, tusind tak, fordi de kiggede med her i den 11. time nu i aften. Godnat. Sov rigtig godt. Det var da ikke så meget svung. Men tak. Jamen, det siger jeg.